Som vi kan se, så ligger der bunkers overalt her fra Københavns befæstning. De fleste bliver brugt som lagerrum og er derfor aflåst. Man kan se, de er bygget ind i selve volden. Men folk er utrolig venlige og hjælpsomme. Endnu en her. Har vi endnu en af dem? Ah, den er også aflåst. Det sjove er jo, at de her bunkers her, de bliver brugt typisk som lagerrum. Og herovre bagved ligger der også en. Okay. Så er vi et andet sted på Christiania, og endnu en gammel bunker, som rent faktisk gør gavn som en slags køleskab. Men nu er det jo selv bunkeren, vi synes er interessant. Vi kan se med et kighul og en god pansereret dør. Selve bunkeren er faktisk ret stor. Anlæg ud her. Og som vi kan se, så bliver der opbevaring af de værste ting, der skal holdes koldt. Der er også koldt her, kan jeg godt fortælle jer. Og så slutter den her. Man kan jo se det beton, den er bygget i. Og så har du is på føreren? Nej. Det er meget gerne. Jeg vil gerne hilse på ham. Det må så være. Jeg har prøvet at komme ud, jo. Ja. Ja, det kan jeg opforstå mig. Prøv at se her. Ja. Den er helt fin.
endnu en, som desværre er aflåst. Det ser ud til at være kæmpestor. Tydeligvis en bunker af nyere dato.